Aim for the walking carpet. Dagens episode er sponsoreret af Everest Burger fra Odense. Lyt med senere, når du kan høre, om du har vundet vores konkurrence på Facebook og Instagram. Episode af Filmugen, hvor vi i dag skal snakke... Filmugen! Ej, vi skal ikke lade være. Ej, vi er nødt til at skille, hvad der har været. Hvor vi skal snakke om en film, I har valgt derude, fordi vi kører bjergbestigningstema. Og vi spurgte jer i sidste uge, under vores episode omkring Cliffhanger fra 93, hvilken film kunne I tænke jer, at vi skulle snakke om, som har noget med bjergbestigning at gøre. Og hvilken film det blev, hvem der vandt konkurrencen, og alt sådan noget, det vil I høre senere i episoden. Først så skal vi lige praktisk komme omkring, at vi er Filmhunden, jeres værter. Mit navn er Lars. Hvis I vil høre navnet på værterne, så må I stay tuned til det? Senere i aftenen. Nå, okay. Oh. Ja, fordi det er to gange nu inden for de første 30 sekunder, hvor jeg sagde, hvis I vil høre mere om det her, så bliv hængende. Ja, men der har jo været en jingle for de andre, Morten Dolberg. Vi er Filmhunden. Mit navn er Lars Obum, og over for mig sidder Morten Dolberg. Vi laver en podcast, og det gør vi gerne en gang om ugen. Nogle gange går det længere tid imellem, andre gange går der kortere tid imellem. Det er lidt forskelligt, alt afhængig om vi har noget mega spændende at snakke om, eller vi har lavet et tema, eller whatever. Vi livestreamer også på YouTube, hvor I kan følge med. Der har vi vores brandvarme nyhedsprogram, Onion Hot News. Onion Hot News! Hvor vi snakker om de mest populære, i hvert fald de mest interessante nyheder, eller vi føler, der er interessante nyheder inden for popkultur, primært film og serier. Så er vi begyndt at livestream vores snakke omkring Moon Knight, som I kan se inde på YouTube, men I kan også høre afsnitten på farten inde på jeres foretrukne podcast-app. Og det er selvfølgelig også der, hvor I lytter til resten af vores kæmpe bibliotek af episoder. Vi er også på sociale medier. Søg Filmhunden, både på Instagram og Facebook. Dagens program, Morten. Vi lægger ud med at snakke kort. Umiddelbare tanker om filmen Everest fra 2015. Så hopper vi over et lille sponsoreret segment, hvor I derude vil høre om, eller du derude vil høre om, du har vundet konkurrencen, og hvilken film vi skal snakke om. Nej, det er det her. Jeg har da egentlig sagt noget mega vrøvl tidligere, har jeg ikke det? Det er lige meget. Skriv en kommentar og find ud, jeg har sagt noget vrøvl. Jeg sagde sådan, hør hvilken film I har valgt, men det er jo den film, vi sidder og snakker om nu jo. Det er jo mange lag. Det er derfor, jeg sagde, du sagde, stay tuned til at høre, hvilken film, der vi snakker om i dag. Det er den her. Ja, det er den her. Everest. Stay tuned til, ja. Så det var ikke så længe, de skulle blive hængende. Nu kan de faktisk godt stoppe igen. Det er Everest, de skal snakke om. Ja, super. Men har du vundet? Ja, jeg glemte sgu da at høre, om jeg har vundet. Stay tuned til at høre, hvem der har vundet konkurrencen. Og hvis ikke du har stemt Everest, så har du ikke vundet. Kan det jo måske være, at du ikke har vundet. Det... Men mindre, at der er et wildcard, vi ikke har fortalt nogen om. Måske. Det er der ikke, kan vi... Lyt med senere, om der er et wildcard. Oh my god. Hvad hedder det? Når vi så har annonceret, hvem der har vundet konkurrencen, så skal vi quizze. Morten skal se, om han kan bestige Mount Everest. Jeg har lagt en lille quiz frem. Skabt en lille quiz, hvor jeg skal teste Morten i hans viden omkring Mount Everest. Og har han det, der skal til for at bestige Mount Everest... Stay tuned. Og så slutter vi selvfølgelig af med afsluttende ord omkring filmen. Vi skal arrangere den, og så slutter vi af. Bliv hængende. Bliv hængende. For at høre mere om det. Ja. Bliv hængende for at høre mere om, hvornår I skal blive hængende. Det er sådan en episode med en masse cliffhanger. Jeg er ikke den film, vi snakker om. Nej. Men det var den film, vi snakker om sidste gang. Wow. Og hvis ikke man har hørt den endnu, så kan man jo hoppe ind på sit foretrukne podcast medie og lytte til cliffhanger. Wow, sikke en intro. Wow. Wow. Nå, Everest fra 2015. Det kræver lige en mundfuld kaffe, tror jeg. Hva? Ja, det kræver lige en mundfuld kaffe lige for at sluge den intro der. Ja. Det var next level, tror jeg. Det var en lang og kringlet intro. Ja, jeg synes, det var lige hvordan. Nej, Ja, det var faktisk lidt som at bestige Mount Everest, egentlig. Det var sådan lidt, lidt op og lidt ned og lidt til siden og lidt til højre, og så er der ikke mere ræb, og så venter man på, at vi går i gang. Det er sådan lidt, man træder lidt vandet, når man skal bestige Mount Everest. Ja, det er sådan lidt det der med... Det er ligesom vores podcast, faktisk. Ja, man træder lidt vandet, når man sådan... Helt afsnittet. Ja, så nu skal vi op og skal ned igen. Du sidder lidt som bjergbestiger, men hvorfor skal vi op, når vi skal ned igen? Altså, hvorfor siger vi skal blive hængende for at høre, hvilken film vi snakker om, når det... Det er den, jeg har trykket ind på. Præcis, at man kan sige, at der er så mange lyttere, som er faktisk i kø til at lytte til vores podcast, og nogen de bliver nødt til at vente. Ja. Og når de så lytter til det, så er det lige ved at gå galt.
Og det, ligesom hvis man er ved at falde ned ad en stige. Og det, der også sker, når man lytter til vores podcast, det er også, at mange af dem, der lytter til vores podcast, de ender med at fryse ihjel op på toppen af Mount Everest. De falder faktisk ned og dør, som en metafor for at bare stoppe podcasten. Som bare slukker podcasten. Ja, ja. Ja. Nej, de fryser, fordi de oftest så pauser de podcasten, men når aldrig videre. Og vender aldrig tilbage igen. Wow. Og det var jo faktisk en ret fancy måde lige at beskrive filmen på. Det var det faktisk, ja. Hvis der var nogen, der lagde mærke til det. Hele vores intro var bare for at beskrive, hvad filmen handler om. Ja, lige præcis. Men det praktiske omkring filmen, den er instrueret af Balthazar Comacour. Det ved jeg ikke, vi vælger umiddelbart kun folk, der hedder noget, hvor vi ikke aner, hvordan man udtaler det. Balthazar er kendt for lidt forskellige film, men jeg tror, han er ved at slå sig fast på en genre, og det er de her based on true events genre. Fordi han for et par år siden udgav filmen Adrift, som ligesom den her er baseret på virkelige hændelser om nogen, der gør noget vildt, eller overlever noget vildt, eller måske ikke overlever noget vildt. Og det er samme med den her film her. Filmen er jo spækket med et kæmpe A-list cast. Vi snakker Jason Clarke, vi snakker, hvad hedder han? Josh Brolin. Martin Henderson, som bliver spillet, som spiller, hvad hedder han, Andy Harold, som jeg er glad for at se ham, for det er sådan en karakter eller en skuespiller, man aldrig kan huske, hvad hedder, men man tit ser, og når man ser ham, så er man sådan, gud, det er ham. Michael Kelly, Jake Gyllenhaal, Mark Dervin, og så Sam Worthington, som bare var med i alt efter 2009. Ja, altså, og en sjov, diskret rolle her, hvor Mark, han ikke ligner Sam Worthington, men ligner Ewan McGregor. Til forvæsen sindssygt meget. Så det er en film, som bare har et kæmpe cast. Og jeg tror, de fleste kender til den. Jeg tror, de fleste derude har set den. Men Morten, jeg havde ikke set den før, jo. Ja, det var nemlig et spørgsmål. Du havde ikke set den før? Ja. Okay, må jeg så høre, hvad var dine forventninger, da du satte den på? Altså, dine forventninger, hvor lå de henne, da du satte den her på? Jeg havde forventet, at den ville være mere sådan actionpræget og sådan længere. Altså, en større del af filmen, end hvad der var. Ja. Det havde gjort filmen væsentligt dårligere, tror jeg, for jeg spoiler. Jeg har ikke meget negativt at se på den film her. Den er ret perfekt, synes jeg faktisk. Så jeg havde forventet sådan lidt mere actionfilm, men som vi snakker omkring cliffhanger, det er bare det med at klatre i sig selv, er nok suspensskabende til, at man behøver egentlig ikke mere action. Mm. Altså, for eksempel, at der er, fordi at det bliver jo et, hvad kan man sige, bestige Mount Everest tilbage i 90'erne, der bliver jo sådan en turistattraktion, og der er ikke rigtig noget regulering omkring det, så det er bare sådan lidt allemandsland. Mm. En spændende reference til månen faktisk, som jo, yeah, man kan sige, var jo det, der kunne have sket i forbindelse med, hvad hedder det nu, rumræset. Nu kommer forældrestyrelsen. Ah, hun er stadig stille. Styrelsen mod dårlige forældre kommer snart efter dig. Ja. Mortens dumme. Kan du ikke sætte mod mikrofonen, så de kan høre, hvilken... Det var sådan en vinen. Så lader hun have sin tur. Men stay tuned! Det. Følg med senere, når vi fortæller, hvad det var, der gik galt der. Nej, jeg kan lige være narrator og fortælle, hvad der skete. Det er, at vi kunne høre, at Eva sådan... Hun græd ikke, men hun lavede sådan lidt nogle... sådan en brokkelyde, men det gik ikke ind i babyalarmen. Og det viser, at Morten, beviserne fortæller, at Morten har slukket babyalarmen. Ja, præcis. Nå, hvor var det, jeg kom fra? Det var det med munden. Som, det var det med munden, ja. Ja. Fordi at man kan sige, at den her film her kunne lige så godt have været en rejse til munden, om at der ikke er noget regulering på det, og derfor så risikerer man, at der er 10 raketter, der skal afsted samtidig, og de flyver ind i hinanden, og det hele ender med en kæmpe eksplosion ude i rummet, og så er der en masse rumaffald og en masse døde mennesker, der ligger og svæver rundt derude. Så ja, det, du mener hele det her med, når noget, der er umuligt, bliver mere tilgængeligt. Nemlig. Så, altså, vi, er det, og, på den og måde, ikke er reguleret. Ja. Det er der ikke noget, der er, før man laver fejlene. Nej, præcis. Der kommer nok en masse regulations efter den hedder Mount Everest. The 1996 Mount Everest Disaster, kalder man den her. Men det er egentlig vel frem til, når jeg får til suspense, så bare det her med, at de står i en gruppe, og bare står og venter i sneen, og man kan se, at de fryser.
det er også godt borger, rigtig, rigtig godt skuespil. Men bare sådan en scene som der, hvor de egentlig bare står og venter. Den er suspensskabende, fordi man ved godt, at jamen, der er monsterkoldt derop. Mm. Og gletsjerne falder ned, og de kan dø når som helst. Ja. Af den tanke, man lidt har med det. Så selvom der ikke er så meget action med, så er den suspensskabende hele tiden egentlig. Jeg kan ikke huske, hvad første spørgsmål var. Det var dine forventninger. Nå ja, det var mere action, men det var ikke nødvendigt. Nej. Og det er fedt, den er baseret... Altså, det er ikke fedt jo, at det er jo færdigt, der sker, men det er sådan... Noget af det, der gør den her film god, det er, at den er baseret på en sand historie, fordi hvis det havde været fiktivt... Noget af det, jeg kommer tilbage på senere, det er karakterernes valg i den her film her. Mm. Og det er sådan... Det her, det er sådan et godt eksempel på... Hvor jeg ser, det nogle gange kan være at være bagklog. Mm. Fordi at de beslutninger, der bliver taget op på det bjerg her, kan man godt sætte spørgsmålstegn ved, når man sidder bagefter og ser, hvad der er sket. Og det er forfærdeligt, der er sket. Men det kræver lige lidt at sådan sætte sig i deres, hvad kan man sige, mindset, når de er der. Altså, burde de ikke bare være gået ned for lang tid siden? Jo, det burde de. Altså, ja, ja. Men det er også nogle mennesker, der har gjort det her mange gange før. Og... Hvad kan man sige? De ja, ved, en af dem har gjort det. To af dem. Nej, men altså, jeg tænker Rob og Jake Gyllenhaals karakter, de har været op på bjerget flere gange. Ja, ja, også altså, de her, hvad hedder det, Chapper. Ja, så man kan sige, at jamen, de har egentlig ret godt styr på det, kan man sige. Så det hele den der med, deres beslutninger havde måske, hvis det havde været en opdigtet historie, havde det været svært at købe den. Mm. For mig i hvert fald. Ja. Fordi man sidder og tænker, hvorfor fanden gik I ikke bare ned for lang tid siden? Fuck det bjerg, ikke? Altså det kan man godt sidde udefra og tænke sådan, når man ikke hvis selv har den drøm. Jeg synes faktisk, for den kommer faktisk godt omkring det, filmen, fordi det er noget, som jeg havde set den før. Og min oplevelse med den var betydeligt bedre anden gang. Jeg så den måske et år efter den udkom, så jeg så den i 2016. Og det var der, hvor den kom jo på et uheldigt tidspunkt. For den kom jo lige der, hvor folk var trætte af 3D. Mm. Så folk var trætte af, at alting skulle komme i 3D, og det her var en af de sidste, som kom i 3D. Så jeg tror... Jeg faktisk overhovedet ikke mærke, at der var nogle 3D-effekter. Wow. Dem er der nemlig rigtig mange af. Ja, og det var nemlig det, der ødelagde oplevelsen for mig sidste gang. Mm. At jeg var sådan... jeg kan huske, at Nanna spurgte, om jeg havde set den før, og svarede sådan, ja, det har jeg. Og jeg glæder mig til at se den igen, men det, jeg husker fra den, det er, at det der med, at vi kommer til sådan... sne i ansigtet. Jeg husker, at jeg blev taget virkelig meget ud af den sidste gang, jeg så den. Hvorfor helvede kunne jeg ud på sidespor der? Hvad var det, jeg skulle til at sige? Nej, det var bare, du havde også set, altså du havde set den før og frygtet. Nå, ja. Yes. Og så nævner du det her med, at nogle af de valg, de tager. For jeg synes faktisk, og det var noget af det, jeg lagde mærke til her anden gang, det var, at rigtig mange af deres valg, rigtig mange af de ting, der sker for karaktererne, bliver ligesom established ret tidligt i filmen, og på en god og fornuftig måde. Ja. De har den her samtale inde i teltet, inden de skal til afsted, at I nævner gang på gang, at hvis man skal beskrive en følelse, som er den følelse, man har, når man bestiger Mount Everest, så er det smerte. Og vi snakker ikke andet om, hvor besværligt det er, hvor hårdt det er, og hvor en umulig og farlig opgave det er. Men hvorfor gør I det? Og så joker de med det, it's right there. Men det er jo sagt i en joke, men jeg tror egentlig, det er det, der er ideen med det. Altså pointen er, det er lige der, når man er nået til de her forskellige camps her, så er man så tæt på at vende om nærmest 40 meter, 50 meter fra toppen. Virker som den dummeste idé i verden. Men når du er oppe i den højde, de højder der, hvor hvert skridt svarer til 1000 skridt ned på normal højde, så er det ikke bare der. Altså, så er det et spørgsmål om, at okay, jeg skal gå en tur på 100 km. Jeg mangler de sidste 30 km. Når det egentlig bare er 30 meter højere. Mm. Fordi det er det her, hvor hårdt presset mennesket er deroppe. Og jeg synes, den spiller rigtig godt med det der med, at jamen, det er bare lige der. Mm. Altså, selv den mindste meter har kæmpe betydelse og indflydelse på personerne. Og det ser vi jo med Rob, når han til sidst dør, at bare det at komme... 2 meter op, ikke engang 2 meter op af bjerget, det tager jo nærmest et kvarter i filmen, og så lader han sig bare glide ned igen, når han ligesom går op for ham, at han kommer ikke til at overleve det her. Ja. Så jeg synes, at der kan man godt se det der med, at vi som mennesker nogle gange så fejler vores rationale og vores logik. Mm. Nå, nej, men jeg synes egentlig, altså det er ikke fordi, jeg synes, at de ikke beskriver deres
grund til at gøre det, altså fordi man har, alle karakterer har den der ark, hvor at de alle sammen får lov til at forklare, hvorfor er det, det er så skide vigtigt for dem. Mm. Altså, er det ikke Doc, han hedder ham? Doc Hansen. Hvad hedder det, har tre jobs for at have råd til at komme afsted, og han har været afsted en gang før, så det er hans anden forsøg nu, og han har fået en discount, fordi han har egentlig ikke så mange penge, og grund til, det er så og vigtigt. Og skolen har samlet ind til ham. Nemlig, altså grunden til, det er så vigtigt for ham, det er for at vise sine børn, at en nobody kan bestige Mount Everest. Altså, man kan, hvad man sætter sig for, hvis man bare ved det nok. Og altså, alle karaktererne har den her grund, hvad hedder den, Josh Brolins karakter, Beck, ja. Det der med, at jamen, han føler, når han er derhjemme, føler han egentlig, der er sådan en mørk sky hen over ham hele tiden, og han føler sig egentlig stresset eller deprimeret, når det er, han er derhjemme. Men når han er ude på bjergene og vandrer, jamen, så forsvinder den depression, den sky for ham, selvom den så bliver erstattet med smerte og sådan nogle ting. Masse og analyserer og alt sådan noget på det. Det har jeg ikke lige set mig at gøre lige nu. Men jeg synes egentlig, at man får det etableret rigtig godt. Der er også et økonomisk incitament for at gøre det, fordi altså Beck, han siger, at det havde kostet ham 65.000. Det tror jeg, det var, at han sagde, at han var ved at falde ned af stigen der. Hvad fanden er det for noget? Jeg har ikke givet 65.000 for at stå i kø til Mount Everest. Det er noget af den stil. Ja. Så man ved også, at der er et økonomisk incitament for, at man virkelig gerne vil det her. Omvendt set, så vil jeg også sige, at jamen, når det er, de så dør, jeg ser det egentlig ikke som noget tragisk, at de dør. Altså, det er det, selvfølgelig er det det, men jeg synes, filmen gør noget særligt ud af, at for eksempel hende, er hun kinesisk? Japaner. Hvad hedder Yakunosuku eller sådan noget. Ja, hvad hedder det? Yasuko. Hele det der, den der glædesros, man ser, og hun får plantet flaget, altså hele symbolikken i den, når de rent faktisk rammer toppen, det er jo det, deres mål har været. Altså hun siger det her med, at jamen, hun vil vandre de her 7 store bjerge, eller hvad det nu er, hun skal vandre, og hun har vandret 6 af dem, eller bestiget 6 af dem, og det her det er det sidste. Så at sige, hendes kapitel, livskapitel, i filmens forstand, lukker jo sådan set, da hun bestiger Mount Everest, og sætter det japanske flag ned. Jeg ser det ikke som en ulykkelig scene, at hun dør. Hun dør lykkeligt, kan man sige. Der er heller ikke så meget fokus på den katastrofe, det egentlig er, da stormvejret raser og sådan noget. Så jeg føler egentlig, at jeg kan man sige, for dem, der når toppen, der er ikke så meget fokus på, at det er tragisk, at de dør. Det er mere sådan en, du nåede målet. Det er flot. Ja. Det samme med Doc, at selvfølgelig så, for at man ligesom skal nå målet, så har det måske været federe, sådan symbolisk for børnene, at altså rent at han faktisk overlever. ja, men også, følg dine mål, og du dør. Ja, nej, men det er også sådan med, at jamen, han når det også til sidst. Altså, nobody'en når til toppen af Mount Everest. Præcis. Altså, så selvom det er trist, og alt sådan nogle ting der, så filmen gør et rigtig godt stykke arbejde med egentlig at fortælle det, hver karakteres historie for, de når deres mål. Det er ikke trist. De dør ikke i med et nederlag. De dør med den ultimative de dør med den ultimative det var mig, hælde noget kaffe op. Sejr. Ja. Og tak for det, Lars. Det var godt nok meget kaffe, fik det. Det var jo ikke sin ski for helvede. Nej, men jeg ser det som et smukt øjeblik, og det er jo filmen, der får det til at gøre sådan. Jeg ser det som et smukt øjeblik, det sidste, hvor de alle sammen dør. Også, selvom det er, at det gør skide ondt i maven, når det er, at man ser Rob dø, for eksempel. Men det er stadigvæk et smukt øjeblik. Han spiller den scene, som om, at han har fundet fred med det. Mm. Altså selvfølgelig, man ved, der er et ufødt barn, og hans kone og sådan noget. Men han, ikke på Mount Everest, til dem, der ikke har set filmen. Det er ufødt ned på jorden. Men han har fundet ro i at han dør. Det hans liv er ikke derhjemme med hans kone, og det er også den, hvad kan man sige, det er også den følelse jeg egentlig har med det, det er at jamen han skal hjem, altså det der med at han skal hjem til hans kone og hans barn der skal føde til juni, men det skal han ikke jo. Hans liv er ikke derhjemme med hans kone og et kommende barn. Hans liv er på Mount Everest. Det er der han lever. Så det er også derfor han skal dø der, selvfølgelig. Ja. Hvor man kan sige at hvad hedder han nu igen? Josh Brolins karakter? Beck. Hvad hedder det? Hans liv, eller hans karakteres livsmission, er jo, at han skal af med den der mørke sky. Han skal ikke
være deprimeret, når han er derhjemme. Man kan også godt mærke, at der er noget knas med konen og familien derhjemme, garanteret på grund af, at han ikke har det særlig godt, når han så er derhjemme. Mm. For at hans karakter kommer helt i mål, så bliver han nødt til at overleve. Og jeg ved godt, at hans karakter også overlever. Altså, personen overlever også i virkeligheden, så det er måske bare et tilfælde for filmen, ja. Ikke? Men det passer bare ind i karakteren i filmen, at jamen, han kommer hjem, og det ser man ikke, men man kan forestille sig efterfølgende, at den her depression og det her glæden ved livet, for det lyder lidt som om det er det, han mister, det er derfor, han søger den her ekstreme, jeg skal bestige Mount Everest, jeg skal bestige X og X og X, for den her depression væk, fordi at han føler sig ikke sådan fuldendt derhjemme, hvor man kan sige, at han overlever, man ser, da han vågner igen, hans kone og hans børn, der kalder på ham og sådan nogle ting, han indser, hvad er det egentlig, han havde derhjemme, og det skal han tilbage til. Så den her smukke, smukke karakterudvikling, der er igennem hele filmen, og slutningen på alle karaktererne, er bare, altså det er virkelig smukt og rørende, både for dem, der dør, men også for dem, der overlever. Det er faktisk mega fedt, du tager det emne op. Jeg havde rigtig mange ting, jeg ville supplere, men det vælger jeg faktisk ikke at gøre. Fordi jeg kunne godt tænke mig at hoppe over i noget, som jeg tænkte, som vi i hvert fald skulle snakke om i forbindelse med den episode her. Fordi det leder lidt over et emne, vi også har snakket om, før vi skal lave en episode omkring. Og det er det her med at basere noget på virkelige hændelser. Fordi det som emne, det er en episode for sig selv. Men nu åbner vi lige lidt op for den. Fordi stay tuned for det tema. Og det kan lytte til den senere. Og nu, hvad hedder det? Nej, fordi når du nævner det der med, at selvfølgelig skal begge karakteren hjem, fordi vi skal fuldende hans karakter, men den er baseret på virkelighedelser. Så det er jo her, hvor film som medie er godt og flot, men det er også der, man som filmskaber og manuskriptforfatter og storyteller er nødt til at skabe noget kreativ frihed. Vi er nødt til at give fortællingen, den narrative mening bag, hvorfor det kun er begge, der overlever. Men det er fordi Rob Hall, han hører til på Mount Everest. Han skal dø på Mount Everest. Altså fordi Jake Gyllenhaals karakter skal dø på Mount Everest, ja. Men hvor Beck, det vil ikke give nogen mening, han dør der, fordi Mount Everest er bare en undskyldning for ham. Så, og det er jo filmen, der tager kreativ frihed, og den måde, den fortæller os den her fortælling på, det er for at skabe ligesom noget mening bag de her karakterer. Det er noget, folk de underkender lidt, når de ser en film baseret på virkelige hændelser, det er, at man er nødt til at skrue og dreje lidt på virkeligheden, for at fortælle ens historie. Så Morten, vi kommer meget mere ind på det her senere hen, ikke i dag, bare hurtigt, der er ikke mere propper til slutningen, men senere på tid, når vi begynder at snakke om based on true events. Men Morten, for dig, og du må gerne svare noget nu, men du må gerne ændre mening, når vi så snakker om det i senere episoder, men hvor går grænsen? Hvor meget kreativ frihed har man som storyteller, når man baserer noget på virkelige hændelser? Altså i princippet synes jeg egentlig, at der er uanede mængder af kreativ frihed. Det handler bare om, hvordan du vælger at sælge filmen. Altså nogle film, der er det sådan based on true events, eller der er sådan inspired by a true events, og så er der noget, der minder nærmest om en dokumentar. Mm-hmm. Det er ikke en dokumentar, vel, men altså det er virkelig sådan næsten en til en. Det man prøver at genskabe, så jeg synes egentlig bare, det handler om, hvordan er, at du markedsfører din film. Du skal ikke kalde det true events, hvis det er, at du har brugt navnene fra altså virkelige personer og snevejret. Ja. Altså, så giver det ikke nogen mening. Altså. Et godt eksempel er The Texas Chainsaw Massacre, der står based on true events, eller this really happened. Fun fact derude, den er baseret på samme morderhistorie, som filmen Psycho er baseret på. Mm. De to film minder ikke synderligt meget om hinanden. Så der kan man snakke med nogen, der har brugt ordet, eller misbrugt ordet, based on. Yeah. Ej, det er ikke baseret på, den er inspireret af. Den her film, Everest, hvor meget tror du, den er based on? Hvor meget tror du, den har lavet sig inspireret? Hvor meget af det, vi ser her, tror du reelt set er rigtigt? Hvor meget tror du, de har skruet og drejet lidt på virkeligheden? Ja. Ja, jeg sidder bare lige, hvor meget jeg skal afsløre mig selv. Det er, jeg har klippet lige et kvarters tænketid, hvor morgenen var på. Nej, jeg var faktisk inde og læse lidt om det. Det var egentlig derfor, jeg ville sådan holde lidt igen i forhold til, hvad det er, jeg måtte læse, inden der kom. Du skal huske at abonnere med det her, for du må læse resten. Åh, yes. Hvor fanden læste du hen? Jeg har set både dokumentarer og alt muligt. Nå, okay, stræber. Nej, så altså, jeg ved i hvert fald, som jeg læste, så er den
ret præcis. Altså, alle karaktererne virker ret præcise i forhold til, hvordan de var i virkeligheden. Og jeg tænker også, at noget af det, man kan udnytte ved, at man har overlevende derfra, det er også, at jeg siger ikke, at den er 100% som i virkeligheden, for det kan den selvfølgelig ikke være, men jeg tænker, at vi er tæt på deropad, fordi at det her det er en hændelse, hvor at når du sidder og skriver manuskript til den her film her, så handler det måske i virkeligheden bare om at være så tro til virkeligheden som overhovedet muligt. Ja. Fordi det er dramatisk nok i sig selv, det der er sket. Og i virkeligheden, så handler det måske om at prøve at skalere lidt ned. Og så den første halvdel af den her film her er jo stille og roligt hyggelig, og de kravler op og ned, og der sker lidt en gang imellem, men man føler egentlig, at der er sådan ret gode stemninger. Hvornår, altså, hvis ikke at man kender historien i forvejen, så var man sådan lidt tænkt, nå, okay, men det ender da lykkeligt, det her. Mm. Jeg tror næsten, det er der, de har opdaget mest, egentlig. Ja. Fordi at det er sådan, hvordan sikrer vi os, at karaktererne bliver bygget ordentligt op til slutningen? Fordi i slutningen, der behøver du ikke at skrive noget på i forhold til, hvad der skete i virkeligheden. Jeg tænker, det er rigeligt. Så jeg tænker, den har fulgt virkeligheden rigtig meget, men jeg tror, at der, hvor de har taget sig mest kreativ frihed, det er i starten af filmen. Da jeg læste rigtig meget om den ægte begivenhed, og så nogle udklip fra dokumentarfilm, og læste en lang blog, som var sådan egentlig, hvor de sammenligner filmen, og så den virkelige. Og det er altså helt ned til, altså forløbet er en til en, som det sker. Altså der er ikke noget der, de har taget, der er ikke et problem, de har tilsat ekstra. Man kan diskutere hele scenen med Josh Brolin, der er ved at falde ned. Det står ikke skrevet nogen steder, at han var ved at falde ned, men der står skrevet, at han havde meget besvær med at komme over de her broer her. Men selvfølgelig, det er jo en god måde til at... Man kan sige det sådan, han er jo en af de overlevende, så han er vel, kan vel bare fortælle det, der er sket der. Altså, igen, man kan godt smide det dramatisk flere. Jeg vil faktisk sige det sådan, det er måske egentlig også det, der virker mest unaturligt. Det der med, at han falder ned og griber fat, og så skal han... Yeah. Altså, der er lidt sådan en cliffhanger-moment over det. Ja, lidt. Det føles egentlig lidt mandplaceret, for det var egentlig unødvendigt. Ja, og jeg har faktisk noget mere at sige om den scene, men det venter med til, når vi er rundt. Senere! Men det venter med til, som det er noget af det negative, jeg har at sige om filmen, som trækker den lidt ned. Men det er meget lidt kreativ frihed, de har givet sig selv. Ja. Det er helt klart op til karaktererne. Altså, de har jo tilpasset karaktererne til skuespillerne og til deres narrative forløb, så selvfølgelig vil de ikke aldrig nogensinde være 100% tro til, hvordan de egentlig var. Mm. Fordi vi er nødt til at have Jason Clarkes karakter, Rob, til at være den ansvarlige, til at være lederen, til at være den her rare mand. Det er jo ikke nødvendigvis, jeg siger, at han ikke var rar eller noget som helst, men det er ikke sikkert, at han var lige så meget en leder, eller var ligesom, skal vi sige, ansvarlig, som han er i filmen her. Fordi han er et menneske. Mm. Men i filmen har vi behov for, at han er den her karakter. Han er den her karakter. Jeg tror heller ikke nødvendigvis, at Jake Gyllenhaals karakter og Jason Clarks karakter, at der var så stor beef med dem i virkeligheden. Mm-hmm. Fordi de bliver sat op som konkurrenter, fordi vi er nødt til at have en antagonist til vores agonist. Men der, hvor de har taget sig størst frihed, og det er faktisk sjovt, fordi det runder det her af for mig, inden vi hopper og til sponsorsegment, som er også en bro for mig til det negative. Men det, hvor de har givet sig mest kreativ frihed, hvor de faktisk har ændret noget historie, det er til aller sidst, hvor Josh Brolins kone tilkalder, ringer til den helikopter, og den flyver op og henter Josh Brolin og flyver væk derfra. For mig så var det en mærkelig scene, fordi hun fremstår som en kælling, fordi hun kun gør det sekund, hun får at vide, at Josh Brolin er overlevet, så tilgælder hun en helikopter. Hvorfor helvede har du ikke ringet efter den noget før? Altså, der er jo 13 andre deroppe. Bare fordi, når min mand lever, så kan vi godt bruge nogle penge på en helikopter. Det var sådan, okay, røvhul. Den flyver op, og det er Josh Brolin, vi skal redde. Ingen andre er sted med ham. Mm. Så hele den bliver sådan lidt øv, synes jeg, fordi den ødelægger lidt for mig, Josh Brolins karakter Beck, så hele hans afsluttende ark bliver sådan lidt vattet til sidst for mig. Okay, ja, han er vendt hjem, men jeg var sådan, ja, men hun var jo lidt, jeg følte, hun var et røvhul, der, at det var, han er overlevet. Nå, men så vil jeg gerne hjælpe. Ja, altså... Fordi den rigtige begivenhed er noget mere god og meget bedre, altså sådan meget bedre fortælling, fordi, og det vil også passe ind i filmen, så det er ikke forstår det, hvorfor de har det skrevet om. For det er oprindeligt, så har hun tilkaldt den helikopter meget, meget tidligere, faktisk før hun overhovedet ved, han har overlevet. Så hun har allerede hjulpet før hun ved, at han faktisk har overlevet. Helikopteren flyver op, som de også fortæller i filmen, har besvær ved det, og lander.
Da den så lander, så siger Beck faktisk nej til at flyve med, fordi der er en, der er kommet mere til skade, end han er. Mm. Og han får så lov til at komme afsted, og så flyver helikopteren så op igen en anden gang, og tager Beck med. Så hvis det tager det fortælling, ja, det vil tage lidt længere tid, men okay, det er klipperens ansvar. Nå, man behøver jo ikke nødvendigvis, altså du behøver ikke at vise helikopteren to gange, du kan bare vise den en gang, fordi du har etableret, okay, helikopteren kan godt komme derop. Ja. Og så kunne den jo bare hente flere ned i princippet, eller dem, der ikke selv kunne gå. Ja. Så det behøvede man, altså den behøvede ikke. Jeg vil også synes, det var en bedre slutning. Ja. Jeg vil dog sige sådan, at den her slutning her, den, jeg er ikke så kritisk, og jeg tror måske, du er mere kritisk, fordi du ved, hvad der i virkeligheden skete. Det vidste jeg først bagefter. Nå, okay. Det vidste jeg først bagefter. Okay, fordi jeg er enig i, at konen hun virker sådan lidt, men hvis man sådan skulle sætte sig i hendes sted, hvor man kan sige, jamen hun har jo ikke nogen viden om nogen af de andre. Nej, altså, hvem nej, er nogen af de andre? Og hun er jo i sorg over, hun lige har fået at vide, at hendes mand er død, og så er han lige pludselig i live igen. Så man har selvfølgelig lyst til at gøre præcis. Og i forhold til, hvorfor det kun er Josh Rowlands karakter, der bliver hentet ned, får det egentlig etableret i forhold til, at jamen, helikopteren kan ikke komme op, hvis ikke de tømmer den for alt, og der kun er én pilot og sådan noget. Mm. Så på den måde køber jeg det egentlig, men jeg vil også, jeg giver dig ret i, at når man nu ved, hvad der er sket i virkeligheden, det havde da været en flottere slutning, yeah. Også sådan for hendes karakter, af ligesom at sige, okay, men det her, det handler ikke kun om, at de er et hold op på bjerget, men de pårørende derhjemme er sådan set også, altså, hvad kan man sige, en del af det hold, og det der med støtten hjemmefra er lige så vigtigt i sådan nogle krisesituationer her, og overlevelsens, ja, altså det med, om du overlever, fordi det etablerer det jo også, når de er deroppe, altså det, der driver dem, når det er i den her krisesituation her, jamen det er jo, at de skal hjem til nogen. Og det vil også give noget til Becks udvikling, at han går fra at være, jeg betaler dig 65.000 for, at jeg skal stå i kø, ja. Til at han sådan, folkene heroppe er vigtigere, ja. At de kommer igennem. Altså han giver lidt af sig selv til Mount Everest. Mm. Så det ville bare være sådan en bedre måde at gøre det på, og det undrer mig faktisk over, hvorfor. Jeg kan ikke finde ud af, hvorfor de ændrede det. Nej. Men det har garanteret, det har sikkert stået i det oprindelige manuskript, men de har valgt at cutte det af en bestemt årsager, tidsmæssigt, whatever. Men det er sådan set... Også fordi, at det her det er jo ikke en film, der er tidspresset. Altså, nej, ikke filmens længde, men jeg føler ikke... De er jo ret presset i tiden, vil jeg sige. Ja, nej, hvad hedder det? Jeg føler ikke, at lige præcis på det tidspunkt, at det er sådan, at om hvis helikopteren ikke kommer nu, så dør han. Nej, det er rigtigt. Altså, der er ikke det der pres der. Altså, så, fordi at... Altså, og så næste klip, der er alt godt. Ja, altså, ja, fordi helikopteren kommer jo kun, fordi han ikke kan komme ned. Ja, men ikke, præcis. Han dør, hvis han ikke kommer ned. Ja. Så, og også fordi, at fra hun ringer, og de har snakket med advokater, og altså, det er ikke lige 5 minutter, som det er i filmen. Altså, jeg tænker, det tager noget længere tid, at hun kommer igennem til ambassaden, og de finder nogen, der er tosset nok til at tage en helikopter og flyve op. Og, altså, det tager lang tid, ja. Inden det lige sker. Så ja, det er rent, og jeg synes egentlig også, det er lidt ærgerligt. Så tak lige for at ødelægge slutningen, kommer der også. Det var så lidt. Og inden vi når til, at vi skal rangere filmen, så hopper vi over i vores sponsorede segment. Og efter sponsoret segment, så skal Morten jo lige testes i noget quiz. Jeg skal lige til at sige, inden vi skal rangere filmen, er bare sådan, nå, okay, skal vi allerede rangere filmen nu? Lige om lidt, men ikke lige om lidt, men nej, om snart. Om snart, det er hængende. Og så skal vi teste Morten, hvor der kommer lidt flere fun facts. Blandt andet en om lige præcis helikopterscenen. Åh, hvor mange sæder bliver taget ud af helikopteren. Dagens episode er jo, som vi nævnte tidligere, sponsoreret af Everest Burger her i Odense. Og der skal lyde en stor tak. Vi overlevede. Ja, hvad overlevede det? Altså burger. Ja, det gør vi. Ja, det var lige så sej en kamp, som det, ja, de har været igennem. Og så vinderen også overlever. Eller rammer ind i et stormvejr og dør, fordi jeg tager alt tøjet af. Det kan godt lide det, man dør ikke af, og at man tager tøjet af og fryser ihjel. Nej, man dør af, at man falder ned af bjergkanten. Det skal du lige, formulere igen. Det forstår jeg ikke. Det er jo fordi, at... Hvad hedder han nu? Martin Hendersons karakter, Andy Harold. Han oplever det der, hvor at... Ja, fordi de bliver loko. Ja, at han begynder at tage tøjet af, fordi han begynder at få det varmt. Men han dør ikke af, at han fryser ihjel. Oh, nej. Når han prøver at tage trøjen af til sidst, så ryger han af bjerg. Ja. Og så dør han af det. Ja. Nå. Ja, altså der er jo nogen, der dør af kulde, kan man sige, i filmen jo. Det er faktisk et par af. Ja, det er faktisk nogle stykker, ja. Nu hvor vi snakker om død og ødelæggelse, så skal vi jo snakke om, hvem der vandt vores konkurrence. For vi kører en konkurrence på Facebook og Instagram, hvor at I kunne vælge, komme med jeres argument for, hvilken film vi skulle se,
i forbindelse med vores bjergbestigningstema, og der kom rigtig mange forslag. Det var et dødt løb mellem The Summit og Everest. Så derfor så lavede vi Random Number Generator, altså vi simpelthen bare trak lod om de to film. Det blev Everest, og så var der så x antal deltagere, x antal folk, der havde stemt på Everest, og så valgte vi en derfra. Og vinderen af vores konkurrence er simpelthen Marianne, som deltog på Instagram, og hendes navn er Born 5. Stort tillykke til Marianne. Du kan gå ned til Everest Burger og spise, enten kan du selv spise to gange Everest Burger, eller skal du dele med en ven. Hvem skal du bestige Mount Everest med? Det finder du selv ud af. Men en stor du tak. Skal bestige det samme med mig, Marianne. Ja, så, og sådan er det. Og sådan er det. Men en stor tak til Everest Burger for at sponsorere vores bjergbestigningstema-film. Og hvis du kunne tænke dig, hvis du er en virksomhed eller et eller andet, du kunne tænke dig at være med ind over et tema, så skriv endelig til os på filmhulsnabla@gmail.com. Vi har nogle idéer og nogle tanker i støbeskeen, så vi vil måske se noget western-tema i fremtiden. Måske, det ved man ikke. Så I må gerne skrive til os allerede nu, hvilke western-film synes I, vi skal se, når vi kickstarter vores western-tema. Du nærmer dig dit livs... Du nærmer dig slutningen af dit livs sommer. Du nærmer dig dit livs efterår. Og det betyder, at det er gået op for dig. Alt det, du ikke har nået. Jeg nåede sgu aldrig at købe den mountainbike. Jeg har nået sgu aldrig at få den ansigtstatuering. Jeg har nået sgu ikke at bestige Mount Everest. Så du har sparet op i et utal år. Dine kollegaer, de har købt mountainbikes. Bang, bang, bang. Køber, køber, køber. Bruger alle deres opsparede penge. Og køber mountainbikes. Du har købt en rejse til Mount Everest, for du skal simpelthen bestige Mount Everest. Ja, fun fact, det er jo faktisk, at jeg valgte jo ikke at tage op til basecamp, jo da jeg var i Nepal på den rejse der, fordi jeg tænkte, jeg ville spare pengene. Er det rigtigt? Ja. Hvad kostede det? Og jeg kan ikke huske, om det var det en 10-15.000 mere oven i det, man betalte i forvejen. Okay, jeg var lidt tvivl. Jeg kan ikke huske, om du havde... Du var nået til basecamp. Nej, jeg tror, at vores tidligere studiekammerat Niels, jeg tror, han var på basecamp faktisk. Han var afsted på samme tur som mig bare før. Og en af mine kammerater, Frederik, var også på basecamp, nemlig. Okay. Så, men jeg, det er jo ikke et behov, jeg har. Og det kommer lidt tilbage i forhold til noget af det, jeg sagde til at starte med, i forhold til det her med deres beslutninger. Så jeg var ude på trekkingture på andre bjerge og sådan noget, der jeg har ikke et behov for at sige, at jeg var på Mount Everest. Så derfor så tænkte jeg, så behøvede jeg ikke det. Okay. Men fun fact er, da vi kørte tværs igennem Tibet, der er der jo nogle steder i Tibet, som er i samme højde som basecamp, de her 5.200 meter højde. Så fint, du har gjort din lektie, fordi der kommer spørgsmål omkring alt det, du sidder og nævner her. Og jeg vil sige sådan, så jeg har været i meget tynde luftlag, hvor at, vi lå i lærhuset. Det var sådan et meget, meget fint og eksklusivt hotel, bygget op af ler. Hvor man lå med rigtig meget tøj på. Men det er rigtig flot. Jeg har sådan et billede af, at vi står op om morgenen, og så tager vi et billede af Himalaya-bjergene, og man kan lige se toppen af Mount Everest, fordi der er sådan helt skyklart. Hvad hedder det? Skyfri. Så har jeg et meget pænt billede af. Men det er sjovt, Mount Everest, det er jo ikke, fordi den skiller sig så meget ud. Nej, nej. Altså man tænker, Mount Everest, så er det bare sådan, wow, den er der, men sådan en del af en bjergkæde, og så er det lige tippen, der er lige lidt højere. Okay, nu hvor vi er i segment, hvor vi bare snakker udenom, så er det sjovt. Jeg har også lige fået plukket alle mine rejser, og hvad er det nu, så fanger jeg bare. Jeg er jo meget berejst. Jeg er meget berejst, nemlig. Jeg har været i Tibet, Nepal og Sønderjylland. Så hvis I skal spørge mig om noget, så... Ja. Hvad så, Lars? Ja, hvem var det, jeg skulle lave det? Altså, du var ved at sige, at grunden til, at jeg nævnte det, var jo fordi, at det var alt det, jeg ikke havde nået i mit liv. Jo, men det var jo angst. Det kan jeg godt vende tilbage til. Men det fordi, du nævnte noget, som fik mig til at tænke på noget, som jeg kom fra igen. Men det sjove er jo egentlig, jeg var jo afsted i 2014, og den her film, den er fra 15 af, så... Ja, så det kan da være, at... Det kan da være, at jeg skal spørge Frederik om, at han mødte TV-holdet, der lige var deroppe. Det er kun noget af det optaget i Nepal. Okay. Selve bjerget,
delene af... Jeg tænker ikke, de lige har smidt kamerafolk og alt muligt på Mount Everest. Nej. Altså, de har jo filmet det i Kathmandu og... Ja, det har de, og i lufthavnen og alt det der. Og de har også optaget på nogle af de her basecamps og sådan noget. Men mange af bjergebestigningsdelene er delt mellem nogle andre bjerge, og så selvfølgelig store studier, hvilket også er meget tydeligt, at komme ind på, hvornår det ene og det andet. Nå, der var noget, jeg ville komme i tanke om, som jeg har glemt nu. Men det er også det meget. Fordi, nu er vi tilbage igen. Du skal bestige Mount Everest. Det kræver jo, at man ved en ting eller to om Mount Everest for at bestige den. Men det kræver også, at man kan tænke hurtigt. Så derfor så får du nogle spørgsmål. Jeg er virkelig dårlig til sådan noget, Lars. Det ved du godt. Ja, du har jo... Du har udsat mig og Mads for det. Så nu må du... Nu får du det lige tilbage i hovedet. Mange af de her spørgsmål... Er der tid på? Nej, der er ikke tid på. Okay, så har jeg en chance. Nej, altså, men på den måde, det er jo ikke fordi, du sådan har fået spørgsmål på forhånd, og du har mulighed for at læse op på det. Ja, quick and dirty viden nu her. Nej, der er ikke tid på. Herregud. Jeg skal lige stoppe mit ur. Rolig, morgen, der er ikke... Nu er der ikke tid på. Nu er der jo ikke tid på. Nej, lavpraktisk. Hvor høj er Mount Everest? Jeg skal lige have et eller andet sted, der kan skrive ned. Hvis du svarer rigtigt uden en... Ja, altså er det med 100 meters intervaller, eller skal jeg ramme den inden for 10 meter? Hvis du eller? Kan ramme den med altså plus minus 100 meter. Okay, 8.200 meter så. Hvad siger du? 8.200. Tæt på, faktisk. Du får nogle valgmuligheder. Okay. Du får lov til at gætte en gang, hvor du bare skyder, og så får du nogle valgmuligheder. Okay, 8.310. Okay, valgmulighederne er 8.818. 9.013, 9.987, og nu får du et lille hint mere. Kan du huske, at det er fysiologi? Der havde vi om Mount Everest. Ja, det stiger. Den vokser hele tiden, men det er ikke meget. Nej. Altså, det vi snakker, sådan noget med 70 år, så den vokser en fod, eller sådan noget. Det er, sådan, det er meget, meget lidt. Det er millimeter om året, eller sådan noget. Okay. Men, var der jordskil 2015, det har nok ændret det en del, faktisk. Men det er, hvor højt den er i dag, mener man. Men der hedder fysiologi. Der snakkede Peter Henriksen, vores underviser i fysiologi, om, at man mente, at Mount Everest lige præcis havde x antal meter højere. Altså, det var lige præcis de der få meter for høj, til man sagde, at det menneskeligt fysiologisk er umuligt at bestige Mount Everest. Så er det 8.818 meter, er det 9.013 meter, eller er det 9.987 meter? Altså nu sagde jeg 8.200, og jeg tror, jeg blandt det sammen med basecamp, som er de der 5.200 meter højde, så det gør, jeg tror stadigvæk, det er 8.000, så jeg tror, det er A. Ja, det er rigtigt. 8.818, man snakker meget om det her med, at de der 18 meter er lige præcis det, der skiller det. Hvis den var 18 meter lavere, så ville det faktisk have været meget nemmere at bestige Mount Everest, men det er de der sidste 18 meter, som gør det. Det er derfor, jeg skrev 9.013 for at forvirre dig. Bum, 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 bum. Hvor mange basecamps er der? Nej, mange camps er der. Jeg skulle til at sige, for der er én basecamp. Okay, hvor mange basecamps er der? Hvad hedder det? For det, der er nemlig mere end én. Er der mere end én? Ja, det er der. Du nævnte lidt selv før. Du får en bonus her. Hvor mange basecamps er der? Jeg ved ikke, tre. To. Nå, to. Ja. Det har jeg tænkt faktisk, når jeg sagde tre. Nej, det var ikke klar over. Der er en south basecamp, og der er en north basecamp. South basecamp er Tibet, og north er Nepal. Nå, ja, altså i. På hver der side af bjerget. Ja. Yes. Okay, på den måde. Ej, det var jeg faktisk ikke klar over. Nå, nej. Men, hvor mange camps er der? Er der fire? Hvad får du til at sige fire? Det er bare det, jeg husker fra filmen af. Ja, der er en grund til, at du husker fire, nemlig. Nå, okay. Er der fire, fem eller seks? Så når du siger på den måde, så vil jeg sige fem. Der er seks. Nå, der er seks. Yes. Okay. Bonus. Efter hvilken camp refererer man til, at man træder ind i Death Zone? Det må være den sidste camp, så. Eller hvad? Ja, du sagde noget før. Nå. Camp 4. Efter camp 4, så er man oppe af de højder der, hvor vejret og er utilrængeligt. Du kan ikke regne med noget, og temperaturerne de er så crazy deroppe. Og det er så lidt vandret deroppe, at det er bare... Det hører ikke til mennesker der. Nej. Og så er det, man kalder death zone. Og det er fordi, at over 80% af alle dødsfald er sket der. Fra camp 4 af. Ja, okay. Så du har... To rigtige. To rigtige, ja. Det ved jeg ikke. Jeg skriver kommentarer for det. Måske kun én rigtig, faktisk. Halvanden. Halvanden. For halvanden.
Hvor mange mennesker er døde under deres forsøg på at bestige Mount Everest? Og vi kører cirka tal her. Vil du have... 330. 300, cirka 300, ja. Mm. Damn, okay, sygt nok. Næsten 300 døde ud af 3.000 bjergbestigere. Det vil sige, at 10% af alle dem, der prøver, vinder ikke hjem. Det var en fun fact. Det var ikke så fun, men det var bare en fact. Ja. Jeg vil prøve at bestige det. Det tror jeg er lidt af lektien, ja. Mm. Det er egentlig fuldstændig sindssygt at tænke på. Der er 3.000 mennesker, der har forsøgt at bestige og lykkes. Altså, det er også det med, at hvad hedder det? Det er sjovt. Jeg har også lidt snydt, og derfor jeg vidste godt, at man træner. Det var, fordi jeg læste faktisk, det var 5.000, der havde forsøgt. Nå. Og i 2019 var der 500 i sig selv, der havde forsøgt. Ja, men jeg tror også, den er stigende, fordi jeg synes faktisk, det var svært lige sådan at finde sådan helt hardcore nye facts omkring. Men altså 10%, altså jeg tænker, at hvis det, man er i forvejen lidt småtosset, hvis der man tænker, at man skal bestige Mount Everest, med alle respekt til dem, der gør det. Mm. Så jeg tænker, at 10%, så vil sige, hvis vi er 20, der tager afsted, så er det to, der ikke kommer med tilbage igen, så vil jeg nok tage den chance, hvis jeg bare lidt småtosset i forvejen. Ja, det er ret nok. Men man kan sige, det er jo så langt færre, der rent faktisk bestiger Mount Everest. Der er rigtig mange, som vender om undervejs, fordi... Det er så med Mount Everest, jeg skal lige sikre mig, at det ikke er et spørgsmål, det er det ikke. Mount Everest, det er, den har en gap på cirka mellem 2 og 4 uger, en gang om året. Ja, hvor man kan bestige. Hvor du kan bestige den. Så man, det er også derfor, den 10. maj er så afgørende i filmen. Ja, der. Det er lykketallet. Det er det så ikke. Jo, det er det så, fordi han det er over midnat. Ja. Nå, yes. Hvad er den længste tid, en person har brugt på Mount Everest? Og vi snakker... I live. Ja, i toppen. Altså ikke helt op på spidsen, men i ikke efter death zone. Ja. I filmen, der siger de, at de skal vende om klokken 2. Og det går rigtig skidt, da det er midnat. Rigtig skidt, når det er midnat. Så det er faktisk ret mange timer, de er deroppe. Det er også lidt imponerende, synes jeg, apropos filmen igen, Jake Gyllenhaals karakter. Det er, altså, det er jo klokken 14 jo. Ja, ja. Det er klokken 14, og så er så midnat, så det er jo ikke så mange timer igen. Og jeg tænker alligevel, det er der alligevel en slat. Er det ikke der på sådan en dødsbjerg? Ja, 10 timer eller sådan noget. Ja. Ja. Nå, så har du da jo noget. Du har da en vejviser ja, nu. Ja. Ej, det er ikke 4 dage jo. Men, er det svaret? 4 dage? Nej. Nej, men jeg var bare imponeret over Jake Gyllenhaals karakter. I det område, hvor det er fysiologisk umuligt at leve. 4 dage. Nej, hvad hedder det? Nej, jeg var bare Jake Gyllenhaals karakter og ret imponeret over, hvordan, at selvom han er rimelig smadret, at han egentlig sådan indhenter dem. Og, det virker som, nogle af dem, de kravler bare op og ned. Skal der have noget ild, eller hvad? Jeg kommer lige op igen, så. Jeg skal gå lige ned med ham her, så kommer jeg indhenter. Ja, og så ham der ikke bruger ild, var sådan, kommer lige op igen lidt senere, og bare sådan, nå, du dø, når jeg går bare ned igen. Ja, præcis, så han er bare sådan, okay, jeg går op og henter de andre. Nå. Du får lige nogle muligheder. Er det 15 timer, er det 21 timer, eller er det lige under et døgn 23 timer? Det er Beck, han gør. Han burde have været død der, hvor han ligesom falder i søvn op i sneen. Ja. Så vi... Med den begrundelse, fordi han ikke dør, så vil jeg sige, at der er, så vil jeg sige 21 timer. Det er rigtigt. 21 timer. Babu Shaba var på Mount Everest i 21 timer. Og hyggede sig bare. Hyggede bare, ja. Og er vist stadigvæk den dag i dag rekorden for at være det længste tid brugt på toppen af Mount Everest. Hvorfor? Hvor vedkommende slængte det op? Vejret. Udvejret. Ah. Han blev bare stokt op. Bonus spørgsmål. Hvilken en, og det var Babu Sherpa, hvilken en af følgende rekorder havde Babu Sherpa, indtil han gik bort i 2003, tror jeg? 1. Hurtigste opstigning af Everest. 2. Hurtigste nedstigning. Jeg kan godt tænke, det var det, fordi hvis han har været så lang tid, så kan han kraftedeme bare ned igen. Hvor er kælken henne? Ja. Hvor er kælken henne, ja. 3. Flest bestigninger Everest. Så er det hurtigste opstigning, han havde rekorden med, indtil han døde, flest gange. Eller nedstigning, eller var det flest bestigninger? Flest bestigninger. Det er forkert. No. Hurtigste opstigning ever, 16 timer og 56 minutter. Okay. Den blev overgået i 2006 eller sådan noget. Mm. Nogle år efter han var død, i hvert fald gik bort, blev han slået og var helt nede, blev slået med 10 timer og 56 minutter og 46 sekunder.
Altså blev den slået med... Altså, så han, nej, der var altså, en, der... rekorden er nu 10 timer. Nå, okay. Altså, og så han klarer den 6 timer hurtigere. Det er lige ja, det er rigtigt. Det er kvart døgn. Ja. Så det er fandme vildt. Talking about bestigninger. Kami Rita Sherpa har rekorden for flest gange at bestige Everest. Men hvor mange? 18, 25 eller 29 gange? 18 gange. 25. Nå, ej, så var det alligevel B igen. Nå. Ja. Og en fun fact, eller en, omkring det her sidste år, 2021, var planen, at han skulle bestige det sin 26. gang. Da han nåede til base 2, havde han en drøm. Han siger selv det, han følte ikke, at det var en drøm, men han følte mere, at det var, at bjergguderne snakkede til ham, mens han sov. Fordi de fortalte, at han nok hellere må lade være, og at han har gjort sin tid på Everest. Og jeg prøvede at google det. Han droppede sig den tur og gik derfra og nedsteg den fra base 1 af 2 af. Men jeg prøvede sådan at søge lidt på dem, at hans plan så at gøre det nu her. Det lader det ikke til. Nej. Så det virker til, at han faktisk er stoppet for godt med rekorden på 25. Det er også meget pænere at tælle end 26. Ja, det er sådan lidt en kvart hundrede. Præcis. Nu har jeg nævnt ordet Sherpa et par gange. Mm. Og de bruger også ordet Sherpa rigtig meget i filmen. Men hvad betyder Sherpa? Er det betegnelsen for det mandlige køn i Nepal? Er det et navn, der tildeles dem, som har bestiget de hellige Himalaya 4, som er Nanga Parbat, Annapurna, Mount Everest, Annapurna, er det ikke den, ja? Og Kanchenjunga? Eller? Jeg kan ikke huske. Eller er det den nepalske, eller er det den nepalesiske etnisk gruppe, som stammer fra de bjergrige regioner, såsom Himalaya? Altså, en betegnelse for det mandlige køn. Hvad? Se. Se, altså det er en etnisk gruppe, som stammer fra bjergregioner i Nepal. Ja. Det er rigtigt. Så har vi en lille fun fact til at slutte. Jeg ved ikke, hvor mange point du har, men... Jeg tror, jeg er tæt på 100, faktisk. Ja. Jeg synes, jeg har talt med, nemlig. Du er nok nået til sådan... Du er nået lige til... Det er sådan skillelinjen, du overlever. Det er sådan, ja, måske, du, måske. Du er nået op til death zone lige nu. Nå, jeg er back lige nu. Måske vågner jeg, måske vågner jeg. Jeg er back. Du er back, ja, ja. Du er back lige nu. Klar Morten, den skriver i kommentarfeltet på YouTube. Så finder vi det. Følg med i næste afsnit, når vi snakker om western overlevet Morten. Wow. Jeg har lovet en lille fun fact omkring den nødlanding. Mm. Nødlandingen, vi ser i Camp One i slutningen af filmen, satte rekorden for den højeste landing med en helikopter. Rekorden blev først slået 9 år senere, da Didier Dayala landede på Mount Everest top. Punkt. Med en helikopter? Med en helikopter. Tilbage i 2015 eller sådan noget. Nå. Så det er rent faktisk lykkedes nogen at flyve en helikopter op på toppen og lande. Og der er en videooptagelse på YouTube, hvor man kan se, at han flyver op og lander på toppen. Og flyver derfra igen, og så lige popper en champagne, når han lander. Men rekorden altså i verden for den højeste landing af en helikopter, var altså den, vi ser i filmen der. Okay. Altså ikke lige den i filmen, men den filmen prøver at genskabe. Ja, det er egentlig vildt nok, fordi man sidder og tænker, at altså der hele afklimatiseringsdelen og, men noget af det der er, når det er, at du bestiger bjergene, når det er, at du ikke skal blive mega dårlig, det er jo også, at hvis det er, det går for stærkt deropad, ja, så den der manglende ilt, der er derop. Men altså omvendt set, han har højst sandsynligt haft ilt med deroppe i helikopteren, for ellers så tænker jeg, at er det, tænker den forskel, der er så hurtigt, du vil komme op på toppen med, ja, en helikopter, det kunne jeg også, det ikke altså, være godt, jeg så bare lige klippet, ja. Jeg går ud fra, men på en eller anden måde kan vedligeholde et eller andet lufttryk, ligesom en ubåd, yeah, for eksempel. Ja, flyde kabinetryk. Ja, tid, altså, ja, der er et eller andet der. Det ja, går jeg ved det ikke, men jeg tænker, der må næsten være noget der. Det ved jeg ikke en skid. Det var ubehageligt i hvert fald. Skriv det i kommentarfeltet. Ja, hvis du er derude, du lytter med, det er dig, der gjorde det, skriv det i kommentarfeltet, hvad jeg gjorde i dengang. Ja. Jeg har faktisk også en fun fact, hvis jeg må, eller det er overhovedet ikke en fun fact, men når jeg læste, at der, fordi der, ja, det er lidt sjovt at sige, jeg har en fun fact omkring en tragedie. Ja. Altså det er sådan, for det er jo en fun fact, for det kalder man det her. Nå, nej, men det handler ikke om tragedien. Det er en naturtragedie, men det handler ikke om filmen. Hvad hedder det? Nej, det var fordi jeg læste, at fordi der er så mange, der prøver at bestige Mount Everest hele tiden, så har man jo ikke lige toilet med. Så der er faktisk ved at være så meget lort og tis og skidt og møg deroppe, at der begynder at være forurening af det, altså af gletsjerne deroppe, fordi de smelter jo på grund af global opvarmning. Så det begynder at være sådan et problem, fordi at normalt så er det jo så rent som noget, det overhovedet kan være, det vand, der, når det smelter, der sådan noget, ja, smelter vand. Men det er fordi, de pisser og skider og sådan noget, så der er ikke nogen dyr deroppe. Nej, og der er jo ikke, de kan jo ikke slæve toiletter med, og der er ikke noget afløb eller noget smest, så...
Oh my god. Så det er jo ikke sådan, at man har man skider ned i en pose, og så binder man den og lægger den om i tasken. Og gør sig selv tungere på det. Det er faktisk, hvad man burde gøre det egentlig, for at holde det varmt lidt mere. Lige sådan en god varm lort. Ja, sådan en termopose med. Ja. Lige sådan, nej, kan så, smøre dig lidt ind i. Så det var en lidt en trist ting. Men det er jo lidt en sjov ting, fordi at det, der også er med Mount Everest, det er jo, at man kalder den lidt for altså, kirkegårdens svar på en fryser. Ja. Og der er den her historie, der jeg sad og læste op på filmen her, så læser jeg sådan lidt mere videre omkring Everest, og der er den her historie om hende her, jeg ikke lige huske, hvad hedder, men som har været, som er frosset ihjel op, som det er et ret vildt billede faktisk. Men hun er frosset ihjel, mens hun sidder op i sin backpack, og så er hun jo bare blevet statue der, hvor hun har været igennem vind og vejr. Det var noget med, hun var frosset op i 8 år, til altså fri skue for andre bjergbestiger. Så når hun nåede et bestemt punkt, så var det meget normalt, at man lige sådan hilste på hende, og sådan lige bad en bøn, hvor hun lå bare fri. Og det er et ret sindssygt billede, hun sidder op i sin backpack, og så fordi der kommer meget vind og sådan noget, så hendes jakke, den er sådan i stand, men hendes hoved jo, det er jo bare et sådan zombiehoved, der er krasset af, men hun ser jo lige nu bare et menneske. Det er sådan et ret vildt billede. Nå. Men for nogle år tilbage, der kom der en stor storm derop, som blæste hende ned, og hun landede så et sted nede i afgrunden dernede. De slutter også filmen af, nu vender vi tilbage til filmen, vi snakker bare om Everest-filmen fra 2015, men de slutter også filmen af med at sige, at deres lig ligger stadigvæk deroppe, som en del af Mount Everest nu. Det er også sådan en frifortolkning, fordi ja, det gør de, men de skriver også noget med, at man ikke har fundet dem. Det har man. Og man ved også præcis, hvor Rob Hall han ligger henne. Når man, hvis du søger Rob Hall, bare det, hvis du er fucked, så kan du også, altså så har du taget, man har jo taget billeder af ham. Man fandt ham sågar 14 dage efter, at han forsvandt eller døde. Der fandt de her IMAX-hold, de nævner i filmen, de tog op igen 14 dage efter, eller et eller andet. Og de fandt ham også, og de har også tog de nogle billeder af ham og sådan noget. Og de fandt også ham der, konkurrenten, spillet af Jake Gyllenhaal. Men det er det der med, at Nana, hun spurgte mig, hvorfor tager man dem ikke ned? Så er sådan, fordi de har svært nok ved at få sig selv ned. Ja, ja. Så skal de have sådan en frossen marker med på skulderen, som formentlig går i stykker undervejs. Så man bare valgte at lade dem ligge. Der ligger jo absurd mange mennesker omkring Mount Everest og døde. Det er sådan lidt, syret faktisk. Ja. En sidste fun fact, før vi runder snakken af og runder filmen af. Everest er jo faktisk en remake. I 1997 kom der en straight-to-TV-film baseret på hændelsen, som er til forveksling, minder rigtig meget om hinanden. Altså i 97, året efter? Året efter laver man en straight-to-TV-film baseret på hændelsen. Det kan være, man dengang snakker om, hvad, om det er too soon. What? Jeg var også bare sådan, jeg må slå det op. Ja. Men det er baseret på bogen. Hvad? Bogen? Filmen kom et år efter, som er baseret på bogen. Hvor hurtigt gik den her makker i gang med at skrive filmen og sælge ud? Yeah. Men det var ham der kakaoer, ham der også overlever. Og ham journalisten noget. Ja, den hedder Into Thin Air, Death on Everest, og det hedder filmen også. Mm. Men filmen ligger på YouTube, halvanden time lang. Skræmmende, jeg shoppede bare igennem den. Jeg prøvede simpelthen, at kunne finde nogle scener. Det er den samme film. Altså, det er den samme film. Den er dårligt lavet. Den er noget mere 90'er-agtig, men det er den samme film. Karakteren er de samme. De siger nogenlunde de samme ting. Men det, der er sjovt interessant at se, det er, at der vender vi tilbage til det, vi snakkede om tidligere på podcasten, at man som instruktør og storyteller er nødt til at skabe noget kreativ frihed. Man er nødt til at tilrette karaktererne, de regler, altså karaktererne fra den rigtige historie til vores film, til vores narrative forløb. Fordi hvis man tager scenen, hvor Doc, eller hvor Robert Hall, han siger til Doc, at du er nødt til at vende om, du kommer ikke til at klare det, for han siger, please, lad mig nu, jeg er så tæt på, og det var præcis det her, der skete for et år siden. Det take, de har lavet på den scene, er noget anderledes fra Everest 2015, og så den her film fra 97. I 97, der er Doc noget mere fodfast, og noget mere grå i munden, at det var dig, der fik mig til at vende om sidste år. Det var dig, der gjorde det. Det er din skyld, jeg ikke bestedte den. Hvor her er det mere sådan, Robert, der sådan, vi gør det, makker. Vi gør det, min ven, du ved. Men der kan man se, okay, hvad er der egentlig reelt set sket? Har han været sådan, dit fede svin, jeg skal op. Okay, måske voldsomt nok. Eller var han supportive? Og jeg synes, det er et godt eksempel, når man sætter de to scener op mod hinanden. Husk på, der sidder en storyteller, der fortæller historien. Og det er vigtigt at have med ind over, når vi ser navnet Based on True Events. Men det er også, altså, ja, det, og det er måske også sådan, altså, nu, det er ikke en kritik af filmen, det er bare mere sådan en,
man kan sige, Rob i 2015 udgave filmen er jo meget sådan, at de bygger ham op i starten som sådan, mit ansvar, det er, altså, det, ja, det I betaler mig for, det er ikke at komme op på toppen af Mount Everest, nej, det er, at I kommer i live hjem igen. Ja. Selvom det er, hvad hedder han nu, Beck, han kan ikke se en skid, sæt du lige her i en halv time. Jeg ved godt, altså fordi at kritikerne der, de sagde, at de ville sige, ah, man havde betalt så mange penge, og han ville det så gerne, og bla bla bla. Bare sådan, du kan ikke se noget. Du bestiger ikke Mount Everest, uanset om du er 10 meter fra toppen, nej, uden at kunne se noget. Det er ikke et spørgsmål om og skal du lige sidde og lige trække luften en halv time? Nej, du skal ned. Mm. Altså, hvor jeg sådan sidder og tænker, hvis at Robs karakteren blev bygget op som den her, I skal ned. Mm. Du fik ikke lov, eller Doc, du fik ikke lov til at bestige, fordi jeg vurderede, at du skulle ned. Så det ikke, kan du ikke bare, jeg kan ikke se noget, jeg kan næsten ikke se noget. Tag du lige en slapper på Mount Everest-kanten. Kan være, det bliver bedre. Og så ser vi, hvad der sker med en halv time. Altså, det var lidt sådan, what? Altså, jeg kunne forstå det med Doc. Og jeg synes, det kunne have været federe, hvis han havde været sådan lidt mere, karakteren er ikke sådan en grov en, synes jeg. Så det ville have været mærkeligt, hvis han lige pludselig havde været sådan, kraftedeme. Ja, i hvert fald ikke Everest 2015 version af karakteren. Nej, lige præcis. Ja. Hvor at det havde været mærkeligt, hvis han lige pludselig var begyndt at blive grov i munden, sådan halvdøende, ja, ja, 4 meter fra toppen af. Så den køber jeg. Men der er sådan flere gange, hvor jeg sådan sidder og tænker, mate, det er ikke et, altså, du skal bare ned. Hold nu din kæft, ja, og gå ned. Også bare det der med, alle andre er sådan, hvad fanden, Bæk, sidder du her? Jamen, jeg kan ikke, ja, se. Nå, okay. Men skal du så ikke ned? Ej, men jeg venter på Rob, han er sådan. Ja, jeg venter lige. Okay, hej. Vi ses. Der er ikke nogen, der bliver. Nej. Jeg venter lige. Ja, hvis Robert ikke kommer om, lad os sige, 2 timer, der så skrider vi. Der er ikke mere ild, så det eneste, du kan få, det er det, du har tilbage. Hej. Præcis. Ja, det er sådan lidt. Jeg synes ikke, det er noget negativt for filmen. Det er mere, fordi, det kan også være, det var fordi, at jeg så den sådan ret sent i går. Så det er også det med CGI og sådan noget, eller hvad hedder det, effekterne i filmen. Jeg synes, den er vanvittigt godt lavet, har jeg ikke lagt, men jeg har ikke mærket til sådan, at det var en 3D-film egentlig. Nej. Det kan godt være, at mine øjne, de har været lidt sammenklistret. Jamen, det var heller ikke så slemt, som jeg huskede, okay, det. Altså, som min forventning var, ja, det er en fed fortælling, potentialet er der, ja, den lever desværre ikke op til det. Det gjorde den. Ja, ja. Okay, fordi jeg var egentlig sådan lidt, at selvom der var de der ting der, det er bare med til sådan at irritere mig med filmen. Det, når jeg siger, nu jeg bevæger mig lidt hen imod som i rankeringerne. Jamen, det er jeg også snart derhen. Det, der irriterer mig allermest ved den film her, er egentlig, næsten noget til tabs. Nej, det, der irriterer mig mest ved den film her, det er egentlig, og det er en ros. Altså, det var god, den er. Skuespil, den her film her. Nej, hvad hedder det? Skuespillet er så godt, så det, der sker i filmen, irriterer mig. Mm. Fordi, som jeg har sagt det før, jeg kan godt forstå argumentationen bagved, hvorfor det er så vigtigt for dem at komme op på bjergtoppen. Og når man sidder retrospektivt og ser, hvor mange der dør, og hvor hårdt det er, og lige tænker, så var sådan, hvorfor fuck stoppede I ikke, da det var alle sagde, I skal ikke op på toppen, og så kommer Rob der, prøv at se, hvor klart der er. Ja, altså, der er klart i de næste 5 minutter måske, ja, ja. I skal op på toppen, det når I ikke. Altså, hvor man bare sidder og tænker, altså, så vigtigt er det heller ikke, og jo, det er det for nogen. Så skuespillet bærer den frustration og den irritation, jeg sidder med. Altså, grunden til, at jeg overhovedet har den irritation, det er, fordi at skuespillet er så godt. Mm. Fordi at grunden til, at den irritation overhovedet kommer, det er, fordi jeg vil have de her skuespillere, eller de her karakterer, de overlever. Fordi at de har alle sammen det her at vende hjem til. Mm. Nej, ikke altså. De fleste har det her at vende hjem til. Så jeg sidder, det er jo lidt som en Marriage Story. Det er overhovedet ikke den samme type film, men det er stadigvæk, skuespillet er så godt, karaktererne er så velskrevet, at man får helt ondt i maven af de ting, der sker. Hvor man bare sådan, få det nu bare til at fungere, ja, lad nu, ja, være. Altså, og når man har den reaktion på noget, så er det, fordi det er godt lavet. Mm. Hvis det var, at man ikke havde troet på det at være på Mount Everest rigtigt, så havde det ikke fungeret. Nej. Hvis eller karaktererne havde været flade, og man ikke havde følt noget for karaktererne, så havde det været ligegyldigt, at hvad der havde sket ved dem. Så den irritation, jeg oplever, er den største ros, jeg kan give til den film her. Og inden jeg lige siger, hvor jeg placerer den henne på vores meget famøse rankering, så vil jeg lige sige, at den går som altid fra skatten som et VHS-bånd op på loftet, gemmes, aldrig nogensinde ses igen,
Jeg kommer aldrig til at se den her film igen. Men det er en anden årsag. Skal man hvad er det for en årsag? Bare stream den, skal den købes på Blu-ray, eller skal den i Hall of Fame? Så det her, det er sådan en af de der film der, hvor at, det er rigtig fint, jeg har set den, jeg vil aldrig nogensinde se den igen. Fordi at jeg havde ondt i maven, da det var, den var slut. Og det hader jeg, når jeg har set filmen. Så jeg skal ikke se den igen, og af den grund, så skal den også i Hall of Fame. Det er det, okay. For mig er det her noget af det, den, hvis ikke det bedste, noget af det bedste, sådan based on true events film, jeg har set. Sindssygt. Okay. Jeg synes virkelig, at den var god. Den var flot lavet, vanvittigt godt skuespil. Jeg synes, at den er vanvittigt godt paced og skruet sammen. Jeg kan rigtig godt lide det her med kontrasten fra den første halvdel af filmen, hvor man får bygget karaktererne op, hvor der egentlig er ret meget styr på det. De får etableret, at det her, det er faktisk noget, der godt kan lade sig gøre. Det er ikke hvem som helst, der prøver at bestige Mount Everest. Mm. Det er folk, der kan noget, der kan lade sig gøre. Becks karakter for eksempel, jamen, de er også interesseret, jamen han er i god fysisk form. Det er ikke Flemming nede fra supermarkedet af, der vågner op søndag formiddag og tænker, han er lige blevet 40 og tænker, jeg skal mere med mit liv, jeg bestiller Mount Everest. Mm. Altså, det er nogle folk, der har rent faktisk kan det her. Jeg synes, jeg får det bygget rigtig, rigtig godt op. Og så eksekveringen af slutningen, synes jeg, fungerer rigtig godt også. To ting med, jeg synes, fungerer rigtig godt. Det, der er, når der er det her på Mount Everest, det er, at du mister, som ser, tidsfornemmelsen. Ja. Og det, synes jeg, er vanvittigt godt lavet, fordi at... Det er et godt værktøj at bruge. Det, nemlig, hvis ikke de har haft de her timestamps, ser hvad klokken var, så kunne der gået, det kunne have taget dem 5 minutter at bestige Mount Everest, og det kunne have taget dem 14 dage at bestige Mount Everest. Det aner man ikke. Mm. Og det, synes jeg, er fedt, fordi at karakterernes tidsfornemmelse forsvinder jo også større, fordi det handler om overlevelse. Nailer de virkelig godt. Må jeg lige supplere noget, fordi nailer den faktisk endnu bedre. Mm. Fordi at jeg tror, at der er fuldt ud, de er lige så bevidste om, hvad tiden er, som vi er. Ja, yeah, ja. Yeah. Men vi er stadigvæk helt fucked over, når der er kun gået det. Og det tror jeg er en god symbolik på, at det er sådan, de også har det. Præcis. De er uden at gå klar, hvad klokken er, men de er, der tidsfornemmelse er helt fucked af, at de også ved, hvad klokken er. Præcis. Og det bedste skud i hele filmen, det er til allersidst, da de er alle sammen kommet ned, eller dem, der er overlevet, kommet ned af bjerget, og dem, der er døde, de er døde, så kommer lige sådan et establishing shot af Mount Everest, eller hvad kan man sige, Himalaya bjergkæden. Og det er bare så mega fedt, fordi at der står sejrsherren til sidst, som er Mount Everest. Mm. Der er ikke nogen, der skal fuck med naturen, og egentlig det, den skriger ud til resten af seerne. Det her, det er ikke bare her for Danmark, der skal op på Mount Everest. Hvis der er overhovedet er nogen, der skal give sig i kast med at prøve at bestige Mount Everest, så skal man fandme vide, hvad du laver, ellers så dør du. Mm. Altså, og det er lidt det billede for mig, det siger til allersidst, det her med, at jamen, det kan godt være, at vi har fulgt nogle mennesker prøve at besejre naturen, men det var naturen i det her tilfælde, der vandt. Og man har jo egentlig, det de når at sige i filmen også, det er jo, at de har behov for at have nogen, der kommer op på toppen den her gang. Fordi der ikke var nogen op på toppen af Mount Everest et år på det tidspunkt, så de er bange for, hvad kommer der egentlig til at ske med deres forretning, hvis ikke der snart er nogen, der får bestiget Mount Everest. Og her der er det bare sådan et slag i hovedet på alle at sige, jamen naturen vinder altid. Ja. Fordi dem, der når op på toppen af Mount Everest, nej, det passer ikke helt. Der er nogen, der er et par stykker af dem, der når helt op på toppen, som også overlever. Blandt andet journalisten jo. Men ellers så er der jo ikke nogen af dem, der når helt op på toppen, der rent faktisk overlever. Jo, altså også som russerne der. Altså, der er nogen, der overlever det. Men også dem, der var helt op på toppen. Ja. Altså, de var været en 4-5... Ja, men jeg tror, i virkeligheden var det flere. Nå, okay. Altså, jeg tror, der var også nogle af de her sharper og sådan. Ja, som har overlevet, ja. Men jeg tror... Men pointen er stadigvæk meget... Den er stadigvæk god, fordi der er en grund til, at den hedder Everest, og den ikke hedder Mount Everest, eller den hedder the 1996 Mount Everest Disaster. Mm. Fordi det her, det er Everest. Altså det er navnet, det er ikke bare et bjerg, det er ved personen, væsenet Everest. Præcis. Som de så godt får. Den der sådan mytologiske gud. Ja, det er du ikke helt kan forklare, hvad er. Præcis, der eksisterer op, der bestemmer, om du skal overleve eller ej. Lidt apropos ham, du sagde der, der havde den der samtale med guderne, og beskeden fra guderne og på bjerget om, at du har, det er rigtig flot med 25 gange, nu skal du ikke. Det er rigtig, rigtig flot med de 25 gange. Stop. Stop. Gider ikke se dig med det. Nej, så jeg har ikke rigtig så meget negativt at sige om den. Der er nogle små ting i forhold til,
altså hvor man sådan ja, unødvendigt prøver at øge suspensen, blandt andet den på trappestien med Becks karakterer, og sådan lidt, men og følelsesregister når man hele vejen igennem, og jeg synes, der er en perfekt opbygning af karakterer, en perfekt afslutning, jeg synes, det er en fantastisk smuk afslutning på filmen. Filmen i sig selv er vanvittigt smuk filmet. Ja, så derfor, jeg har ikke noget rigtig negativt at sige om filmen. Nej, jeg er også enig med dig et rigtig langt stykke af vejen op ad bjerget. Og jeg vil sige, at... Du stopper lige inden... Jeg stopper lige inden toppen, vil jeg sige. Men jeg vil sige, jeg er overrasket over, at du placerer den i Hall of Fame. Altså, at den har stor rangering for dig, og det synes jeg er fedt. Men jeg tror mere, det er den der, og det har vi sagt før også, at... Det handler måske mere omkring sådan vores oplevelse af filmen, og det er så sjældent, at jeg har sådan en følelsesmæssig påvirkning af en film, så når den rent faktisk når derhen, at jeg bliver sådan decideret irriteret på de ting, der sker, fordi jeg synes, det er så godt. Så er det noget, der betyder noget, hvor måske hvis jeg så den igen, så kunne det godt være, at jeg sådan var lidt mere kritisk måske. Det ved jeg ikke. Ja, man kan sige, at den ene gang står måske, altså hvis du bestiger Mount Everest, så tror jeg også, det er den første gang, du husker bedst. Ja. Altså hvis du gør det flere gange. Så jeg tror da også bestemt ham der, der har gjort det 25 gange, han husker sin første gang bedre, end det står måske tydeligt. Nummer 13 gange, ja. Men jeg vil sige, at igen, jeg havde jo ikke lave forventninger, men jeg havde sådan forventning om, okay, det er en sindssyg fortælling, det er en fed cast, det er velspillet, den har pakken, altså den har potentialet, men der er lige det der, der trækker den lidt ned. Og det bliver positivt overrasket over, at det, som jeg følte meget, fyldt heldigvis betydeligt mindre. Hej Astrid! Hej. Men det, som jeg synes, som var unødvendigt, det var netop den der scene der, hvor vi skal over de her stiger her. Fordi jeg har ikke så meget imod, at vi bruger en masse CGI. Det skal vi bare bruge, fordi vi er godt klar over, at vi kan ikke lave en film om Mount Everest, uden vi bruger noget CGI. Men når du laver et skud, hvor du panorerer rundt om nogen, altså sådan det der kører nærmest 360 rundt om en person, som står højt oppe i luften, hvor der er langt ned, for at vise, at der er langt ned. Når du laver et umuligt skud, et skud, jeg ved, at du ikke kan lave på Mount Everest, hvem er det CGI, så trækker du mig ud af den. Du kan sagtens lave det der skud, uden den der panorering rundt. Og det er her, det kommer ind det der med, at det skud er lavet, fordi den er i 3D. Du skal føle, at der er langt ned. For det skud, der har været mega fedt i 3D, 2D, eller almindeligt, der fungerer det ikke. Og det synes jeg er lidt sundt. Filmen er generelt alt for belyst, fordi det er IMAX, så alting er, altså man kan bare se, at der står en kæmpe lampe, bare blæser ned på dem hele tiden, for at få så meget lys ind i de der IMAX-kameraer. Når det er derfor, han ender med at tage tøj i dag, det er egentlig ikke fordi, at de skal simulere den op, og han sveder rent. Han sveder rent faktisk, og de der kæmpe pærer, nej. Altså hele tiden, men det skulle jeg lige vende mig til. Jeg skulle lige, når det er IMAX det her, jeg skal lige vende mig til, de her kameraer skal have meget mere lys end almindelige kameraer. Men det vender man så hurtigt til, og det er ikke noget, der sådan ødelægger det for mig. Jeg synes, det er en kæmpe skam med det med stierne, at den er skudt, som den er. Jeg forstår godt, hvorfor, men det skulle man have sorteret fra. Så med det sagt, så er det ikke en Hall of Fame for mig, fordi jeg har stadigvæk, når du, særlig med de briller, du har der har jeg stadigvæk nogle baseret på virkelige hændelser, historie og film, som har haft større impact, end den havde. Og jeg tror også, hvis nu det var første gang, jeg så den i går, og min oplevelse var som i dag, så havde den været på nippet af på Hall of Fame. Så derfor sådan, jeg bare købte på Blu-ray, fordi jeg kunne godt finde på at se den igen. For det er en god fortælling. Den er flot fortalt. Det er godt soundtrack. Vi har ikke nævnt soundtracket. Soundtrack er virkelig flot i den. Jeg kan faktisk ikke huske, om der er lavet soundtracket. Formentlig en, vi kender. Jeg mener, det er en, vi kender. Everest. Der. Dario Marianelli. Og han har også lavet... ikke noget, vi kender. Så ikke noget. Jeg mindes ellers, at der var en, der var kendt. Eller han er jo kendt, altså ikke det. Ja. Nej, ikke noget sådan... Jeg tænker, nå, ham. Så flot soundtrack. Den er flot instrueret, flot spillet, godt skrevet, fed pacing. Ja, så køb på Blu-ray i den høje ende. Runder du ballet af? Filmhulen har nu snakket om Everest, hvilket er med til at afslutte vores bjergbestigningstema, hvis vi kan nå at kalde det, spons. Og hvis du vil... Altså hvis folk kan kalde en begivenhed en festival, når det er en begivenhed, der foregår en dag, så kan vi også godt kalde en to episode for en tema. Et tema, ja. Det er som et hold. Bare der mere end en, så har vi et hold. Hvis der er, at man kunne tænke sig at se den
lækre grafik, Lars, han sidder og laver, også som han også har lavet til den her. What? Så kan man hoppe ind på Instagram, Facebook. Det er altså bare filmhulen. Og hold nu godt fast derude. Vi er på TikTok. What? What? Oh my God. Er vi unge med de unge? Ja, for vi er unge. Ja. Og jeg bruger ikke selv TikTok, men det gør min kone. Og jeg har været inde og se det, Lars har lagt op den, og det er lækkert. Det er bare flot, du. Så gør dig selv den tjeneste og hop ind og se de animationer, jeg har nævnt nu. Hvis det er, at man ikke har lyttet til vores podcast før, og man tænker, hold kæft, hvor var det godt, det I har lavet derinde i dag. Wow, det må jeg lytte noget mere til. Så skal man være så hjertelig velkommen. Hvis der man godt kunne tænke sig at fortælle, hvad man selv synes omkring Everest, hvis man har set filmen, så er det inde på YouTube under det her afsnit. Hop ned i kommentarfeltet, skriv til os. Vi kunne rigtig godt tænke os at høre fra jer. Og det var alt for dagens afsnit. Hej hej. And take down that walker!